siden af mig sidder Søren Andersen. Og ved siden af mig, der sidder Mika Vandborg. Vi er Electric Guitars. Og vi har lavet et rockorkester, som i dag er oppe at spille 60-70 jobs om året. Det er der ringer til mig og siger, er det ikke åndssvagt, at du har et soloband, og jeg har et soloband, og du trækker 40 mennesker, og jeg trækker 40 mennesker. Har du overvejet, om vi skulle blende og så trække 80 mennesker? Det er meget vigtigt for os, at man kan høre, hvem der er hvem, så det ikke bare er to guitarer tosser, eller det er det jo. Men at du ligesom kan høre, nå, det er Vandborg, det er det. Det er dejligt, at der er nogle kompetente musikere, der giver et bud på noget original rockmusik. Man kunne mærke, det brændte for, ikke? Og det har jeg altid respekt for. Tusind tak, fordi du har været med på dig.